Vi skal spille bedst. Ja. Vi trækker lige 7 kort hver. I fisk gælder det om at samle 4 enstal. Her bliver Valdemar spurgt om alle hans nummer 36. Og han må gerne se kortet, hvis det hjælper ham. Hvis man ikke har tallet, så siger man fisk og trækker et kort op fra bunken ude på bordet. Men hvis man har dem, så afleverer man de kort, man har. Det er min tur. Jeg vil gerne bede om alle dine 11. Så får jeg stik. Sådan. 4 i en slags, så har man et stik. Så må jeg prøve igen. Så vil jeg gerne bede om alle dine nummer 75. Ja, må du gerne sætte den til sådan her. Dem, der starter med 7 valg, må det er 70'er. Må jeg bede om alle dine 42? Må jeg lige se den? Det er nemlig 42. Og den, der ender med at have flest stik til sidst, vinder spillet.